Solen skinnede flot, da kronprinsesse Mary ankom til det nye Bridge Walking Center ved den gamle Lillebæltsbro i Middelfart. Et par tusinde var mødt op for at se kronprinsessen åbne den nye turistattraktion. Lad os komme i højde, mine damer og herrer. Velkommen til åbningen af Bridge Walking Lillebælt, Danmarks nye turistattraktion i verdensklasse. Spejdere fra Middelfart og Fredericia bagte snobrød og solgte kager ved arrangementet. Mary var også hen og få en snak med de unge spejdere. Den royale vandretur på Lillebæltsbroen blev saluteret i gang med flere kanonskud. Og hvor blæser det meget herop, men udsigten er pragtfuld. Det kan I alle sammen glæde dem til. Så fra denne højde og med den smukke udsigt, erklærer jeg hermed Bridge Walking officielt for åbent. Vinden er hård i 60 meters højde over Lillebælt, og kronprinsessens hår fløj i alle retninger under turen. Vel nede igen gav kronprinsessen sig god tid til at snakke med nogle af de mange publikummer, der var mødt op. En oplevelse? Ej, det var en kæmpe oplevelse. Man bliver blæst godt igennem deroppe, men udsigten er pragtfuld. Ja. Og jeg er virkelig håber på, at det er mange, der tager brug af det, fordi det er noget, man må huske i længere tid. Jeg har også, selv gået på Harbour Bridge i Sydney. Hvornår var det? Ja, det har jeg gjort. Sammen med kronprins Frederik? Ja. Hvornår var det? 2011, husk. Det kan jeg ikke helt huske. Men det var også en rigtig god oplevelse. Hvordan har du med højde? Jeg har det fint med højde. På den her højde, men det er vildt ikke for mig. Det går meget højere, men nej, det var fint. Man føler sig meget sikker. Dagen sluttede med en køretur i John Andersens gamle veteranbil fra 1928, som kronprinsessen selv fik lov at køre. Sikke en tur, og hvor blæser det meget herop, men udsigten er pragtfuld. Det kan I alle sammen glæde dem til. Så fra denne højde og med den smukke udsigt, erklærer jeg hermed Bridge Walking officielt for åbent. Vinden er hård i 60 meters højde over Lillebælt, og kronprinsessens hår. Spejdere fra Middelfart og Fredericia bagte snobrød og solgte kager ved arrangementet. Mary var også hen og få en snak med de unge spejdere. Den royale vandretur på Lillebæltsbroen blev saluteret i gang med flere kanonskud. Blæst godt igennem deroppe, men udsigten er pragtfuld. Ja. Og jeg er virkelig håber på, at det er mange, der tager brug af det, fordi det er noget, man må huske i længere tid. Jeg har selv gået på Harbour Bridge i Sydney. Hvornår var det? Ja, det har jeg gjort. Sammen med kronprins Frederik? Ja. Hvornår var det? 2011, husk. Det kan jeg ikke huske. Solen skinnede flot, da kronprinsesse Mary ankom til det nye Bridge Walking Center ved den gamle Lillebæltsbro i Middelfart. Et par tusinde var mødt op for at se kronprinsessen åbne den nye turistattraktion. Lad os komme i højde, mine damer og herrer. Velkommen til åbningen af Bridge Walking Lillebælt, Danmarks nye turistattraktion i verdensklasse. Hår fløj i alle retninger under turen.
Vel nede igen gav kronprinsessen sig god tid til at snakke med nogle af de mange publikummer, der var mødt op. En oplevelse? Ej, det var en kæmpe oplevelse. Man bliver...